Jeg er taget til offentlig digitalisering her i Aarhus de næste 2 dage sammen med 7 af mine kollegaer fra Kalundborg Kommune. Lidt fordi det er blevet en tradition, at vi deltager. Vi synes, der kommer super mange gode oplægsholdere og fortæller, hvad er det, der er i pipeline, hvad skal der ske. Derudover så er der en masse leverandører til stede, som også byder ind med nye løsninger, som vi måske netop går og pusler lidt med derhjemme. Vi står med nogle udfordringer, hvad kan hjælpe os. Man kommer hjem med en gejst og en drive, og man har fået en hel masse nye input med hjem, som vi siger, okay, hvor meget af det her kan vi bære ind, som kan løfte i Kalundborg Kommune, så vi fremadrettet bliver bedre, både på de interne side, vores arbejdsgang, men også ud mod vores borgere og virksomheder, hvor det er jo der, at alle guldkortene gerne skulle ligge og skulle hentes.